Skal du dø? Skal du dø? Nej, det var Timmy, det var. Jeg dræber den. Okay. Er du død? Okay. Er du død? Ja. Pus roden! Pus roden! Fedt dig! Hey, må jeg ikke dit hår? Nej. Jeg er gangster til det. Slap dig af. Det er fandme. Ej, jeg kan ikke. Nej, det bliver lidt. Jeg er fandme bedre end dig, jeg er ikke. Nej, det var ikke. Jo, jeg er. Jeg har prøvet det mange gange til dig. Jeg har prøvet det 3 gange. Skal vi da have stollej, fordi så vil jeg kende i hvert fald ikke. Jo. Jeg skal rode i, tak, jeg kan ikke se jer ordentligt. Nå, jeg må skal pusse mig med papiret. Ja! Hey, hvad? Se lige det Laura, hun fortæller. Hvor det fedt at se. Så var det lille irriterende Laura. Så fedt. For helvede, Laura. Det er fedt. Hvad er det? Ej, Anna, vi kan kigge ud. Vi skal se, hvor godt det er. Hvad laver du, Tess? Hvad laver du? Vi får det bare til, Lex. Take a chill pill. Kill Bill. Ja, så er vi. Wow. Mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag. Happy Happy weekend. Mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag. Happy weekend. Happy mandag, onsdag, torsdag, fredag. Happy weekend. 1, 2 og 3. Det er så lorte. Så giv den kraftigt op. Nå. Okay, Er den ikke pæn? Kig. Er den ikke pæn? Jo, Den er skide lort. Skide flot med den.